Jeg tror, har vi ikke været lidt på den samme ret lang tid, eller langt hen ad vejen? Det skulle lige siges, at Selina og jeg har jo været pot og pande, siden vi var 12-13 år, så vi har sådan hørt meget det samme. Og så sådan dystet i trivia omkring de her artister. Vi har hørt utrolig meget Iron Maiden, og Gossip, og alt med Jack White. Ja. Men jeg kan huske, at vi sad og hørte Gossip i bussen. Ja. Vi boede i Odder, og hvis man skulle noget sejt, så skulle man til Aarhus, og så skulle man tage bussen. Og så skulle man jo sidde og høre musik. Og så skulle man sidde bagerst i bussen. På den her lille MP3-afspiller, man havde fået i konfirmationsgave, hvor der kunne være... alt efter, hvor langt det var, sådan et sted mellem 13 og 21 nummer. Ja. Og så kunne man så der var faktisk sådan lige sådan en periode, hvor folk dystede i sådan en iPod-playlist, og det var dengang, der var rent faktisk var en grænse for, hvor mange MP3-filer man kunne opbevare på sit device. Rigtigt. Så kunne man så have den fedeste. Der havde sådan en knap, som sådan, man kunne ikke se, hvad det var for nogle numre. Man skulle bare lige huske, at nummer 1, det var så den, man havde lagt ind der. Fear of the dark. Ja. Fear of the dark. Men vi hørte rigtig meget gossip. I bund og grund. Jeg tror, altså generelt har vi to hørt meget rockmusik, men du har også hørt meget. Du var ret glad for Tina Dickow på et tidspunkt. Skulle det ud? Ja. Jeg er stadig glad for Tina Dickow. Jeg indrømmer det, men det er som om på magisk vis, så er alle mine Tina Dickow set, at de er sådan forsvundet fra turbussen under sådan... Ja. Der er noget galt med Tina Dickow. Det er bare sådan, der er stor forskel på. Jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide Tina Dickow. Jeg indrømmer det. Ja. Jeg kan godt lide det. Jeg står ved det. Så er du, jeg ved, du har lyttet meget til Pursum også. Ja, ja. Jeg ved ikke, om det har været med til at skabe vores lyd. Ej, jeg har lyttet rigtig meget til Tine Dickow, rigtig meget til sådan diverse black og doom metal bands, hvor der har været meget fokus. Du havde en ret syret periode der. Ja, men der har sådan været meget fokus, altså sådan i black metal handler det jo meget om den her sådan, jeg har meget onde lille melodi, der ligger sådan under det hele. Og sådan nærmest hjernevasker ind, mens man hører det. Det synes jeg er ret fedt. Sådan, der er sådan ret fedt nummer af Bursum, der hedder Stemmen fra Tårnet. Som sådan... Og så kører den bare. Det er ret fedt, synes jeg. Hvad har du lyttet til, Maria? Hvad har du tænkt? Jeg er vokset op først som massiv Madonna-fan, fordi min barnpige Leila havde bånd Like a Prayer-pladen. Fedt. Stærkt. Og efter det blev jeg massiv Michael Jackson-fan, og jeg havde et meget lille værelse, hvor mine forældre havde sat spejlvæg op, så man kunne se sig selv, så det virkelig større. Og der stod jeg og dansede Michael Jackson-dans, og jeg tror faktisk, det er en af grundene til, at jeg er så rytmisk og musikalsk i dag, og har lidt moves. Ja, jeg tror, jeg fik den der rytme i min krop, det er Michael Jackson. Altså bare de der to ikoner, Michael Jackson og Madonna, både på musikken er sådan ikonisk, men også deres visuelle profil. Det var jeg meget bjergtaget af. Ja. Men jeg tror også egentlig, jeg tænkte, altså da vi startede med at spille musik, i hvert fald dig og mig, var vi ikke sådan specielt gode til at spille musik. Nå, det synes du ikke? Nej, det synes jeg godt nok ikke. Der var ikke nogen af os, der havde øvet os, eller sådan rigtig spillet før. Men jeg tror, jeg spejlede mig meget i for eksempel The Gossip. Altså, hvor de kunne godt spille musik, men der var alligevel sådan en umiddelbarhed, som var, at man godt kunne høre på indspillingerne. De ikke var vildt gode, men sangene kunne noget. Sangene var rigtig stærke, sådan gjorde stort indtryk på os. Så jeg tror også måske, det var det, der gjorde, at vi turde og hoppe ud i noget. Det handlede også om, at mange af de bands, som... Jeg så op til min sene teenageår, som er dem, jeg ser op til i dag, også er dem, som virker til, at de har det sjovt. Mm-hmm. Og at det har ikke været så sindssygt vigtigt, om man lige kunne spille den der mol-skala baglæns i 4/5-dele. Det er ikke nær så vigtigt, som at man bare har det mega grineren. 4/5-dele? Ja, det var faktisk en takter, at jeg kunne finde ud af. Det er simpelthen lært i skolen. Så siger vi det. Ja. Og... You ruined my moment, Maria. Ej, det handler bare om at have det sjovt, for fanden. Altså, og det... Og det er bare sådan, de bands, som jeg stadig hører, mm-hmm. som jeg også hørte, dengang jeg var teenager, det er dem, hvor jeg sådan får sådan en funny vibe, når jeg hører dem. Mm-hmm. Men jeg tror også, altså, jeg er vokset op med en far, som egentlig aldrig selv har spillet musik, men er en kæmpe stor samler, og jeg har lyttet til virkelig meget forskellig musik.
i hans stue, hvor han havde sin helt egen stue, som var lukket af for resten af familien. Og så kunne man sidde i en sofa og lytte. Og der lyttede vi rigtig meget til Pink Floyd, der lyttede rigtig meget til altså store bands, som også var sådan... Som jeg tror i virkeligheden bare sådan åbnede nogle andre, sådan, det ved jeg ikke, i hvert fald for mig, døre op for, hvad musik kan. At det også er meget med følelser at gøre. At der, det kan være rigtig stort musik og rigtig flot musik, men det kan netop også være altså, ja, helt smadret, ikke pop. Jeg tror også på en eller anden måde, at der var bare rigtig mange af de der rigtig søde fyre, der spillede guitar, jeg tror. Ja. Og så var det sådan, var hvis man selv spillede et band også, så ja, var man lidt cool. Det var sådan lidt langt. Så havde man noget at snakke om. Så. Ja. Ja. Jeg spiller også bas. Ja. Fire streng. Hvor mange gange har du brugt den? Ikke rigtigt. Det er som om, at så snart man sådan krydser. Der er sådan en periode, hvor så er det ikke så cool at spille musik på, at spille instrumenter. Når man, det ved jeg ikke. Jeg har ikke følt den der sådan super cool vibe omkring det. Det er kommet senere. Men, okay. Men sådan da jeg var yngre. Men hvad har sådan, altså, hvad inspirerede dig til at spille musik egentlig? Du startede trommer, da du jeg var ved ikke, ung. Jeg kommer også fra en helt umusikalsk familie, hvor min far er sådan lidt det hue, men det var noget, han lagde på hylden, da han fik børn og familie. Og min mor er helt vild med sådan noget Jimmy Reeves og Cliff Richard, så det var ikke noget. Jeg ved ikke, hvor det kom fra. Jeg har gået på musikskole i 10 år, før jeg var lille, til jeg var par 18. Ja. Men det var jo først, da jeg flyttede til København og flyttede kollektiv, at min begyndte at gå sort tøj og fik god musiksmag og lærte nogle kunstnere som Morrissey at kende og blev sådan lidt... der var både nogen, der var musikpoliti, blandt andet en norsk fyr, som blandt andet pressede en masse country ned i halsen på mig, Lucinda Williams, og synes jeg skulle lytte på noget andet end Skunk and Nancy og Garbage og hvad jeg ellers rende rundt med af CD'er. CD'er? CD'er, ja. Mm. Jeg har stadig CD'er derhjemme. Mm. Jeg har faktisk lige fundet dem frem. Nå. Fedt. De skal ikke smides ud. Nej. Det skal I fandme ikke. De skal ned og sælge sig af kort. De skal ind i computeren, og så kan de blive sælget. Men, okay. Men Maria, du har spillet trommer. Altid. Jeg ved ikke, hvor det kom fra. Nej. Jeg ville gerne have været trommeslager. Fik faktisk mødet mig ind på et musikhold nede på ungdomsskolen, og fik lov at spille trommer 2 gange. Og så var musiklæreren, han var sådan lidt... Han bas. Prøv det. Den er blå. Den er virkelig fed. Og så har jeg spillet bas lige siden. Men der spillede man covernummer, ikke? Jo. Oh. Selina spillede trommer. Ja, jeg har også spillet trommer. Eller slået på trommer. Jeg har ikke spillet på trommer. Er du ikke så god til det? Nej. Altså, jeg kunne godt holde tak. Men det var sjovt. 5 minutter, så... Det var utroligt sjovt. Det var vildt sjovt. Det var faktisk lidt sådan, at det her band startede, kan man godt sige. Jeg spillede guitar dengang. Ja. Det var jeg heller ikke så god til. At vi startede punkband, hvor ingen kunne spille. Men vi havde løjet om, at vi havde band til vildt mange mennesker. Og så måtte vi jo sådan ligesom lave det band, fordi så kom der en koncert, vi skulle spille. Ja. Lidt pludselig. Ja. Så havde vi 3 numre, så måtte vi spille dem sådan om og om igen. Det var spændende. Det var en fed aften. Fed aften i Odder. Ja, det var ret vildt. Men det var faktisk noget, der også var med til sådan at skabe noget som kan. Faktisk. At vi bare sådan gjorde det. Og ja, løg om det. Det gjorde vi også lidt med det her band. Ej. Lyv aldrig. Og så stod vi pludselig på Roskilde. Så var det reality. Det var der, vi mødte dig. Ja. Så er det. Altså, hvis man hører en Nelson Kahn-plade i dag og tænker, at det er punket, så skulle man bare vide, fordi vi kommer fra noget væsentligt mere punket. Vi havde engang en punkband, der hed Niels Bedosa. Det er sådan en generel misforståelse, at det skulle være det samme band, der har skiftet navn. Det er det på ingen måde. Det er 2 vidt forskellige bands. Det var bare dårligt til at finde på bandnavnet, så det var sådan... Vi troede heller ikke, det ville betyde noget med det der bandnavn, så vi var lidt ligeglade, da vi fandt på Nelson Kahn. Ja. Men it stuck. Men det handlede jo meget om det her, altså, det handlede jo ikke så meget om at spille det her helt rigtige musik, eller gøre tingene på den rigtige måde, eller være dygtige musikere. Det handlede om at tage lidt pis på det hele, og have det super sjovt og have en fest. Og vi fandt jo også ud af, at når man spillede koncerter, så fik man jo gratis øl. Og det var
bestemt en fed sideeffekt ved det også. Ja, men jeg tror også, der var et eller andet virkelig tiltrækkende og sådan attraktivt ved de mennesker, vi hang ud med i Aarhus. Altså de der folk, som gik rundt i fake fur og bare så vildt mærkeligt ud og havde det mega underligt og grineren på samme tid. Og vi var bare sådan to piger for øjet og sådan, det er spændende. Ja. Og det, jeg tror, det mindede mig rigtig meget om min far, fordi han så mange gange fortalte mig om dengang han var punker. Altså sådan true punk. Whatever. Han lavede det? Ja, virkelig sådan. What? Ja, ja. Det er ret syret. Nå, anyway. Jeg tror bare, det var sådan ret... jeg blev bare suget ind i det virkelig, virkelig hurtigt. Og det tror jeg, vi begge to gjorde. Og vi var sådan fælles om det. At vi ikke kom hjem til tiden. Og, men vi hang bare ud med de her folk ude i det der penthouse. Jeg havde med lidt nogle breads også på det tidspunkt. Altså, jeg havde stor sort hanekam. Sådan der i midten af nullerne. Ja. Og du havde, jeg tror, du havde sådan noget helt postkasse rødt hår. Ja. Sådan noget. Mm-hmm. Og så, man kunne ikke have nok nittebælter på, og så vanvittigt ud jo. Ja. Jeg havde den der vest. Jeg havde den der cowboy vest. Har du så det? Jo, men jeg har den stadig. Den lugter lige så grimt stadig. Jeg havde sådan en cowboy vest, hvor jeg simpelthen bare havde brugt timer på at sy nitter og alle mulige sådan mønstrede stof på, små snipper. Det er sådan noget, man kan købe nu. I Sarah, for sådan 2.000 kroner. Det er ikke true. Jeg tror, det handlede... Jeg ved ikke, hvad det handlede om for os. Det var så meget... Det der med punk er jo en, på mange måder en livsstil. Ja. Og det handler bare et eller andet sted om at gøre oprør mod en eller anden form for establishment. Hvad det så end er. Og jeg tror i virkeligheden, at hele den her ånd med at være punket lever videre i alle mulige andre ting. Hele tiden. Altså, jeg tror ikke, punk er noget, der opstod i 70'erne. Jeg tror sådan set, punk har været der hele tiden. Og i dag er punk måske ikke, at man har en stor sort hanekam og render rundt i Odder og drikker rød Aalborg. Men at man måske tør at lade være at gå med makeup og ikke lever op til den her forestilling, der så synes er i samfundet om, hvordan man skal være. Altså det her med, at man bare siger, sådan er jeg ikke. Og måske er det... Mest af alt, fordi at jeg bare vil være på tværs, eller i den proces forsøger at finde mig selv. Ja. Det er vel det, det er. Og det er vel også det, det er et eller andet sted for Nelson Kane, at det, altså, det handler jo ikke om, at nu sætter vi os for at være os og specielle. Det er mere sådan en, der er folk, der gør det på den her måde allerede, så vi vil bare gerne prøve noget andet. Jeg kan faktisk huske, jeg kom lige til rigtigt til at tænke over det her. For et par måneder siden, over hvordan vi egentlig var, det var teenager. Og jeg tror på mange måder var det sådan en... man gerne ville selvfølgelig på en måde være i centrum. Man ville gerne hele tiden have opmærksomhed. Men det var faktisk også en ret rar måde at dykke ned i et univers, som ingen andre var en del af, end kun dem, der var med. Altså, det var sådan lidt en lukket klub. At du kunne også få lov til at blive væk, og du kunne blive væk fra, at du skulle have de rigtige dieselbukser. Og alle de her ting, som jeg bare kan huske, der bare har printet sig ind i min hjerne, det der med, at... Det skulle koste 1.300 kroner, og du skal det der på til blå mandag, og sådan. Og det hele blev bare sådan... Men det er jo også det attraktive ved at spille musik, og spille, specielt spille i et band. Så er man i sin egen lille klub, og så handler det om musikken, og så handler det om samværet, og så er man bare en lille her mod resten af verden. Men det der med at elske, at folk glode, men samtidig, at man kunne blive væk ned under en eller anden bro i Aarhus, hvor ingen kommer og forstyrrer dig. Altså, du hele tiden havde de der to poler, at... Du fik opmærksomheden, fordi du var anderledes, men du fik også lov til at være alene. Der er ikke nogen, der forstyrrer dig, mens du gør det, du gør. Og jeg kan huske, der var et tidspunkt, hvor min mor hun sagde, det er bare en fase, det er helt fint. Jeg kan bare huske, at jeg blev så vred, for jeg var sådan, mor, det her, det er mig. Og det er sådan, jeg bare for evigt, og det er mit liv. Og sådan, og jeg kan bare sådan, og så gik der nogle år, så kan man tage og tænke på det. Sådan, hun havde jo ret, og i virkeligheden så ville hun bare gerne, hun ville jo gerne støtte mig i det. Hun fik bare ligesom sagt det på sådan en måde, og var sådan lidt... Det må du ikke sige. Det er mig, mor. Ja. Ja, det var sådan, jeg tror punk virkelig er... ja, det ved jeg ikke. Jeg tror ikke kun. Ja, det ved jeg ikke. Jeg ved sgu ikke. Jeg husker, jeg kom en del i underen i København. Jeg blaffede til København, og så hang jeg ud sådan en uges tid ad gangen eller et eller andet, så tog jeg hjem igen. Og der var det sådan en meget stor ting, det der med punk. Man måtte for guds skyld ikke sætte ord på det, for så døde det. Og jeg føler mig lidt som sådan en forræder, når jeg sidder nu og snakker om
punk. I bagklogskabens klare lys. Men der vil jo altid være nogen, der vil sige, at det er jo ikke rigtig punk. Altså, også fordi, ja, punk i 70'erne, men også bare, altså min far, som også bare har været sådan, ja, dengang jeg var ung, var det jo det ægte. Og, sådan, og på mange måder er det jo nok rigtigt nok, i forhold til, hvordan vi sætter det ind i en boks nu, hvad punk kan være og er for nogen. Men jeg tror, mange af de mennesker, vi hang ud med dengang, også taler om det. De har da også hele tiden vidst, at de var født for sent, altså i forhold til den periode. Punk er jo, har jo i virkeligheden også handlet meget om det der med at være ligeglad med, hvad andre mennesker synes. Men punkere går utrolig meget op i alting hele tiden, for at det skal virke som om, man ikke går op i det. Jo, men det er jo, det er jo så måske mere... Og det er der på en eller anden måde en konsensus omkring, at det er okay, man skal bare ikke tale om det. Men det er måske mere sådan punken som udtryk, eller man skal sige, altså, hvis man snakker om punken som en følelse, så ja. Synes jeg ikke, at det er noget, der... Men det synes jeg da også er virkelig svært at sætte ord på, ja. Hvad det lige er. Men det ved jeg heller ikke. Jeg tror for mig, det er i hvert fald bare to forskellige ting. At føle sig punk, og så at se punk ud. Det er rigtigt. Hvad med dig? Kan du fatte det? Mæh.